Skal vi træne bænk i det her blæs? Ja, klar, Gunnar, man klar. Ja, ligesom sidste gang. Det er så stort til sommer, vi gør. Til Sonny, men jeg er så klar på Sonny. Kom så, Blæs, kom så. Husk, jeg har den, hvis du ikke kan tage den, jo. Ja, Bare 5. Op. Kom så, Blæs, kom så. Og nu kan jeg sidste, jeg kan. Nej, kom nu. Kom nu, Blæs, kom nu. Fint, jeg holder. Så er så god, ja. Det er fint, det er fint. Men du kan godt tage noget mere. Jamen, det er fandme hårdt, det her. Nej, prøv at stoppe. Jeg har kraftet med, at jeg tror, mange kilo på. Du kan godt sige 5 altså. Hvad er så stort til sommer, Gunnar, vi skal? Vi skal vokse. Det var bare det to snakke om lige før. Jeg stod bare og tænkte på, at jeg ikke kunne få nogen, eller måske Gødsland, jeg kunne vokse lidt hurtigere. Jeg er ikke så stor til sommer. Nej, men jeg tror, jeg har noget, der kan hjælpe på det. Du kan få en prøve, så må du sige til, så det var noget. Pisse. Hvad er det for nogle fyre ham her? Jeg ved ikke, det er så forskellige piller, jeg ved Skal I ikke. se, hvad der er for noget der? Jeg tænker måske, det er noget steroider. Please. Du skal ikke gøre det der, vel? Det er ikke det værd. Nej, det er ikke. Der er ingen grund til steroider. Du er mit klok. Det skal vi også for altid. Helt enig.